Kommunen antog, at jeg skulle på bosted, men jeg havde en anden plan. Da jeg fyldte 18, gik jeg i gymnasiet. Jeg var social, gik til fester, havde venner. Men jeg havde også brug for hjælp hele døgnet. På det tidspunkt havde jeg kun hjælpere om dagen og nogle få nætter. Det var ikke nok. Jeg glædede mig til at fylde 18, fordi jeg håbede, at jeg så ville få hjælpere døgnet rundt. Jeg boede hjemme hos mine forældre. Alt min hjælp skulle vurderes forfra, da jeg fyldte 18 og skiftede fra børne- til voksenområdet i kommunen. På en måde var jeg glad for det, fordi det var måske en mulighed for at få mere hjælp. Men det viste sig at være en klodset proces. Et stykke tid, før jeg fyldte 18, kom brevet e-boks. Da du snart fylder 18, vil vi gerne indhente oplysninger fra relevante institutioner, som din læge og skole. Stod der. Mit hjerte hamrede. Hvorfor mit gymnasium? Hvad har det med min hjælp at gøre? Vi ringede til kommunen. De ville indhente oplysninger for at finde et passende bosted til mig. Et sted, hvor jeg skulle dele hjælpere med andre. Hvor det at tage et bad, spise eller gå i seng om aftenen skulle passe ind i et skema. Et sted, hvor at gå til sport, tage på date eller noget så simpelt som at tage ud i byen, skulle dækkes af 15 timers ledsagelse om måneden. Jeg ville ikke på bosted. Derfor søgte jeg om BPA, borgerstyret personlig assistance. Med en BPA kan man selv ansætte sine hjælpere og bestemme over sin hverdag. Det er nøglen til min frihed. Til at være ung, ligesom alle andre. At kommunen automatisk bare troede, at jeg skulle på bosted, gjorde, at jeg følte mig reduceret til min diagnose. Jeg følte ikke, at de havde læst min sagsmappe, før de sendte beskeden til mig. Jeg følte mig ikke forstået, hørt eller set som det individ, jeg var. Kommunen kom hjem til os. 2 mennesker stod inde på mit værelse og vurderede mig. Jeg prøvede at forklare min situation. Jeg forklarede min drøm om at uddanne mig, bo selv og være uafhængig af mine forældre. Det var nervepirrende. Min fremtid var i deres hænder. Min familie kæmpede ved min side, og jeg fik min BPA. Jeg var lettet, men også trist. For jeg ved, hvor mange, der ikke har forældre, der kan kæmpe for den. Hvor mange, der bliver skåret over en kamp, fordi det er billigere. Med BPA kan jeg nu studere. Besøge min kæreste, når jeg vil. Tage i byen. Leve. Uden det var mine drømme blevet kvalt i systemet. Min opfordring til politikerne er klar. Overgangen fra barn til voksen i kommunen skal være mere glidende. Lad sagsbehandlere se os. Ikke bare som sager i et system, men som mennesker med liv, drømme og behov. Økonomi må aldrig være vigtigere end retten til et værdigt og selvstændigt liv.